på Eco eller Force Buy Around, så det så kan gøre, at jeg kan købe 3 smokes og have 2 mates, som går mod lower, eller går mod B her. Den ene, han skal bare stå her og bait hele runden, sørg for at der ikke bliver pushet bagfra, og holde smoken, hvis han smoker selvfølgelig. Den anden, han skal gå ned lower, vente på sin mates kommer med den selvfølgelig, så hvis han nu pusher loweren, at han kan dræbe ham, så en god idé det vil være. Så står her ved starten og bare holder ham, og så lige så roligt som hans mate begynder at gå kort, så rykker han ned lower. Så for ikke at lave noget alarm, sådan at CT'erne ikke kan høre dig. Det I så gør med de 3 smokes her, det er at den første smoke, den råber med den her. Jeg tror jeg missede den. Ja, den første smoke råber med den her. Og de andre 2 smokes, de bliver brugt lige om lidt, men det første I skal, det er lige skåre på korten, så det gør sådan en flash der. Og så bare push korten. Det er rigtig vigtigt, at I ikke skal op og dø her. Det eneste I faktisk også gør, det er at I kan hoppe for at se på info. Det er bare vigtigt, at I ikke går op og taber midten runden. Det der så skal gøres her, at du får en med til at droppe dig en smoke lige her. Du aimer på den her lille prik i midten af den. Du bliver crouchet, og så aimer du lige her. Bare normalt venstre klik. Rejser du dig op, holder venstre og højre klik ind. Og smider bare den der her. Så er der perfekt CT drop down smokes. Det I så kan gøre, hvis I har en ekstra flash, så kan I så flash. Og så op ned, eller I kan også gøre det uden. Det er vigtigt, at når I hopper ned, så strafer I til højre side, sådan at dem der står langt, ikke står og sprayer jer. Okay. Skyder hvem der skulle være der. Og så ham her, han går ikke ud. Han går ikke helt ud af døren, før at han ser, at hans mates kommer hen til. Fordi hvis der står en her, og du går ud og dør, i det at de lige er hoppet ned for eksempel, så kan han bare skyde dig, og han kan rykke ind i døren, og han kan have mere kontrol, og I får et kæmpe minus i jeres runde. Så lige i døren, vent på de mates, kom og se til, og når du kan se dem på mappet, og at de har mulighed for at trade dig, så kan du begynde at sløbe til højre, og gå med sammen med dine mates mod B. Hammer, han kommer bare, når han ser sine mates lige så roligt op mod B-dør, for så at support. Og hans eneste job den runde har været faktisk bare at sørge for, at der ikke er en CT, der kommer bagfra og slagte hele bundet på timing. Så yes.